og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har lige fået kameramand på. Så jeg skal sige... Ja. Nej, Karo. Nej, Karo. Og det her bliver sådan en 2 dage i mit liv. I dag skal jeg ud og sejle, fordi at min, som sagt, min far fødselsdag. Og i morgen, der skal jeg skær med en gren. Og i morgen, der skal jeg til elløb. Skal du løbe rundt med det her? Har du skal vores tænder? Mig? Ja. Det kan vi ikke se. Det kan jeg spise boller af kajne med elastik blevet gode. Outfit, trøje, Sarah, nødling, Sarah, sko, Havaiana. Hello. Jeg tænker at tage den her på. Ja, det er varmt. Og vi har faktisk ikke været ude og sejle i båden, så det bliver også spændende. Den er for Vi mangler jo en på smidt blod. Så må man jo få den. Det er stor alder. Det sagde hun også i går. Ja. Mor siger, du har snakket om den der. Nej, der var lige en med pizza oveni også. Okay. Så kan du bare bygge den. Det er så fint. Den er stor. Det sagde hun også i går. Så er vi på vej derhen, og der er meget varmt inde i den her bil. De kører den anden vej. Hvorfor? Så vi kører efter dem. Bare fluepapir derovre der. Ej, hvor er der mange. Var det derfor, jeg kunne høre dig? Nej. Goddag. Så kom du lige med. Hej. Så fandt man gang i en Hov, har jeg et eller andet på kameraet? Så der kommer en kanal. Jamen, så ved vi godt, hvor vi skal bo. Ja, de koster kun 28. Det der, det var den første husbåd. Hvad er det for en gave? Jeg må den her, der må den her, og den her. Han gider ikke vise, hvad han har fået. Og t-shirt, og jeg er tjakkop. Min lovklip. Er jeg på? Ja. Det var så tvivl. Jamen, jeg tror bare, det er sådan noget, du ved, stål og drikker og musik og sådan noget. Jeg filmer mig selv, ej. Så er vi på vej hjem igen. Ja, jeg ved ikke helt, hvad planen er, men vi skal i hvert fald bare hjem og spise. Og... Vi kommer hjem, og jeg er blevet sat til at lave edamamebønner. Vi har bestilt sådan noget wok, halløj, og så vil min far godt have edamamebønner til. Så jeg laver 2 poser. Og jeg har spildt lidt selv ved siden af, men altså, det er jo hvad jeg skal, ikke? Og min far har fået en ny airfryer. Bacon til over. Den var lidt for stor. Ja, det var lige... Det var lige grov nok. Godmorgen. Klokken er 8.26, og jeg skal snart hjem til Olivia, hvor vi derefter skal videre til ølløb, og det er noget, jeg har aldrig været til det før, så
Det bliver meget spændende. Det er hvor, at man tager en masse øl med, tror jeg. Og så tager man det med, og så går man sådan der. Jeg ved ikke, hvor langt man går. I don't know, men det starter så tidligt. Jeg tænkte, jeg kan vise jer mit outfit. Jeg er livredder. Og jeg har faktisk også den her, men den venter jeg lige med at tage på. Jeg har også en trøje med, som jeg bare kan lægge herned i, hvis det bliver for koldt senere. Ud fra hvordan vejret ser ud nu, så tror jeg, at det bliver godt i dag. Sådan. Der står også, at det skulle blive ret godt i dag. Så det kan man vel bare håbe. Jeg tror heller ikke, jeg tør at tage mit kamera med. Så jeg kommer til at filme på min telefon i dag. Så hvis the quality is not good, that's why. It's good. Jeg har glemt min fløjte derhjemme. Woohoo! Vi skal være livreddere. Og vi skal gå nu. Så er vi på vej. Vi er på vej derind nu. Hvor skal den op? Jeg har en trøje på min. Hvorfor har du den her på? Woohoo! Ej, du er Mario. Mario? Luigi. Nej. Jo. Sidder vi her. Nu er vi i tøjet. Der klæder vi tøjet. Ja. Eller spise en alien. Vi har endelig fået en plads. Det er så dejligt. Det er dejligt. Vi sad på trappen i sådan noget. Hvor lang tid sad vi der? 45 minutter. 45 minutter. Ja, det gør fandme det var. Så nu har vi endelig fået en plads. Kun til et stop. Vi står selvfølgelig nede ved stranden, fordi vi er livredderne. Ja. Vi venter. Ja, vi bliver nødt til at redde. Vi er nødt til at være her. Hvis folk tisser eller et eller andet, så gør vi så redde. Vi er vandet, hvis vi skal være der. Ja, kom igen, tissevandet. Save you. Det er hyggeligt nu her. Ja, og bare lige, hvis du falder i vandet, skal jeg nok redde dig. Ja. Det er hyggeligt. I lige måde. Det begynder lige om lidt, og så begynder vi at gå. Yep, ja. Så går det bare så går det bare mørkt. El Lego con clava. Ventero. El Lego con clava. Der er lidt græs. Ventero. Vi har lige vagten ud over. Vi har vagten ud over vandet. Vi holder vagt. Vi holder vagt. Det var så dejligt. Pause. Og solen den skinner løsning. Vi holder lige pause, fordi Ventero. så er det blevet dagen efter, og jeg tænker, at jeg vil afslutte den her vlog. Ja, men det var mega hyggeligt i går. Det er sindssygt varmt i dag, så vi er på vej ud for isen. Så. Og husk at abonnere til min kanal, så I ikke altid holder jer optaget på de nyeste videoer, der kommer. Og selvfølgelig like den her video, hvis I kunne lide den.